Lad os komme lidt videre. Jeg synes, det er meget fint, at vi lige optager et kvarters tid. Og så kan jeg lige uploade, så jeg får en lille pause og snak. Så den uploader nu. Så men jeg tror, der er mere. Hvis jeg ikke har mere håndklæde end det der, så har jeg faktisk ikke særlig mange håndklæder. Der ligger også, men jeg er heller ikke færdig nu. Der ligger også noget dernede. Så der er også nogle, men altså der er tøj over det hele. Der er også tøj her. Så man må tage en ting ad gangen, og her må vi kigge underbukser. Altså det er underbukser, brugte jeg var på 130 kilo, så elastikkerne blev for store i mange af dem, og nu går man jamen væk, går op igen jo. Så jeg mener, de der underbukser, der her, det er nogle... Det er nogle, som kan bruges, altså hvis jeg bliver syg, jeg kan gå med rundt i min lejlighed. Altså det er underbukser, der ikke sidder godt på, der er lidt huller i, så jeg kan stadig, hvis jeg bliver syg og mange måneder og rører rundt i min lejlighed. Så det er underbukser, der er forskellige problemer med. Som huller. Og der er huller i skridtet, typisk, der er huller i skridtet på de fleste af dem, der kommer huller i her. Der er huller i skridtet her. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Så, der er huller. Sådan ting. Så, men det kan jeg godt, hvis jeg bliver syg og sådan noget. Så det er underbukser, der er taget fra. Der er forskellige huller, elastikkerne er lidt stykker, så der er så mange her. Så når de gør det, for det er sådan nogle billige underbukser. Så dem vil jeg altså ikke smide ud endnu. Så der er elastikker, fordi jeg kan tro dem bliver for syg, fordi min økonomi er jo stadigvæk totalt ødelagt. Jeg fik bare fået købt 40 på underbukser eller sådan noget. For 2.000 kroner, så det kan jeg næste år. Så er jeg nødt til at gemme defekte underbukser. Lidt endnu. Så de er så sat til side her. Jeg ved så ikke, hvor jeg er. De ligger så bare her nu, men de skal så ikke ligge der. Jeg ligger også, jeg må lægge den deroppe, hvor de lå. Men de, altså, de skal ikke ligge der, fordi jeg skal pakke ned, jo. Det er det sengtøj, jeg går og bruger af nu. Det her var noget at gøre med mit tegneserieagtige ting, tror jeg det var. Jeg kan ikke huske det, fordi det er jo mange år siden. Så der ligger nogle kurve her også. Lad os nu bare lægge det op igen, hvor det lå. Så der ligger sportstøj også her. Der ligger sportstøj. Der noget går jeg med, noget ikke. Og der ligger tæpper og her 3X t-shirts. Det der har bare stået der 10 år. Der er 10, man skal tid til at pakke det ud. Det der vil jeg gøre nu. Det er så joggebukser. Det er noget ekstra underbuks, som er nye. Og dem jeg bruger af, dem de dernede. T-shirt og underbukser jeg går og bruger af, bruger jeg her. Det dernede, det ved jeg, tror det er mine gamle cowboybukser, der ligger der 15 år. Så det skal også, men lad os gøre en ting ad gangen nu. Må vi op. Det er sådan en taske der fra sådan en barbermaskine. Den kan man bruge til et eller andet der. Så lægger vi lige derhen nu, og så smider den der. Remington barbermaskine, for at smide den ud. Den er 15 år gammel, jeg tror den virker stadig, men så nu rører den altså ud. Så har jeg så beholdt saksen. Saksen og kammen beholdt jeg. Nå, det er sådan en gammel hårdskubber. Så den der el, og jeg kan ikke tage den af. Sådan en el ender, så du skal beholde den op.
strømforsyning til vand. Så den ryger ud. Så har jeg sådan set kun fundet et stort håndklæde og nogle sokker, der ryger ud indtil nu, så der er jo ikke nok, jo. Så men lad os så, vi skal også lukke nu. Lad os lige få lukket og varme på. Hvor min idé var at få pakket sådan det meste ned, og så når jeg lige pludselig står og skal flytte, så må jeg simpelthen køle resten af tingene, må bare komme ned i nogle tilfældige kasser. Men altså, så længe jeg har tid nu til at sortere tingene. Jeg tror, den stod på 4,5 på det. Altså til sidst må jeg bare køle tingene ned, når jeg skal flytte, og jeg ikke når at få de ting ned. Så må jeg køle op en bar ned i nogle tilfældige kasser. Der skal være nogle tomme kasser. Som her, der skal være nogle tomme kasser til at køle, og poser, skraldsæk og sådan noget. Så der er også tomme kasser her, der kan ligge tøj, men lad os lige få tømt de der fire hvide der. Så er det jo alt skal ned i et eller andet, jo. Også de der campingting og sådan noget. Altså de her ting er pakket. Det er ting, som er klar til at blive løftet op og fjernet et andet sted hen. Skal jeg fatte flere af de der rullehaløj. Godt bruge 10 mere af dem. Så det er så også 2.000 kroner og sådan. Som jeg holder, skal holde det legal, har den nogle gange lige pludselig. Jeg har lige den der, jeg skal holde øje med de der lille reklamer hver uge. Der ligger en der, de kommer lige pludselig. Og så har de dem kun i få dage. Jeg må lige tjekke varme på der. Og varme på der. Varm. Og glem put her. Og drikke. Så må åbne en ny cola, mens jeg stresser rundt her. Så kan du se, jeg ikke engang kom i gang, så er der gået et par tag og så. Så. Men altså, noget er der sket. Der er gået 10 minutter nu, jeg har ikke nået noget. Men sådan er det, derfor jeg skal bruge flere år. Jeg skal bruge flere år på at pakke tingene. Andre mennesker gør det på en weekend eller så. Så mangler tømme, det skal ikke. Man må tage en ting ad gangen, fordi jeg bliver nok forvirret af det der. Så man skal ikke have tømt det skab, så bliver det helt uoverskueligt. Det er så tomt her. Så der er der noget, jeg mener, der er noget, fordi der er tomt her nu. Så. Ej, andre mennesker, de pakker ned på en lang weekend. Der er tomt her også. Så der er tomt deroppe også.
tomt her. Så mangler tømme. Den der skal ikke tømmes nu, for det skal det endnu mere forvirrende for mig der. Så også masse sko her skal heller ikke. De skal også pakkes ned. De sko skal også ned i et eller andet på et tidspunkt. Det er jo en helt kasse. Så man lad os nu gøre en ting ad gangen. Tømme, for eksempel tømme den der. Det er så håndklæde og små håndklæde. Det er så bluser, som ikke fejler. Det er noget, jeg har fået af meget af det. Og som sagt, meget har jeg fået af min gamle mor. Så det er, jeg ved ikke hvor større, det står til X-large. Det er X-large, som jeg ikke kan passe. Dem smider jeg selvfølgelig ikke ud. Det er helt nye X-large bluser. Så der har vi sådan en mærkelig lille håndklæde her. Det er sådan en vaskeklus håndklæde. Så men det var fint nok, hvis man skal på sådan en bustur. Bustur til Jylland og en busrejse, så de kan stå og vaske sig på en, på en resteplads. Men der kan man altså få sådan nogle, man kan få sådan nogle rejseoverklæder. Men lad os lige gennem den her, så alligevel. Fordi så meget havde jeg, så åbenbart ikke af håndklæder. Det er helt nye t-shirt, X-large jeg har købt. X-large t-shirts. Nej, det er polo t-shirts. Det er jo sådan noget bluser, og polo er noget andet polo. Og det er bluser her. I medium. Bluser medium, det kan jeg nok ikke passe. Det der. Så kan du godt sætte lidt til side. Bluser medium. Det er bluser i large. Det ligner Dana der, må putte dem ned til de andre der. Det er sådan en hættetrøje. Hvid hættetrøje large. Og så er der nogle bluser her, gode bluser. Det er så i large også, og den er så stor i den. Det er så næsten bare, jeg kan patte en, jeg kan passe måske. Så er nogle meget gode. Nej, den ser stor ud nu, men jeg har ikke overskud til at sidde og det er sådan en, man har på over en t-shirt. Så det skal også have sådan nogle ting, jo. Men jeg bruger lige, jeg bruger sådan en fleece-trøje nu. Så det er sådan nogle, man har en t-shirt på indenunder. Og så en bluse. Den her ser faktisk stor ud, så den er large. Så den kunne faktisk godt passe, måske lige nu, men så den er fin nok. Så der kan jeg faktisk passe nu, så man skal ikke have så meget tøj på. Så det kan vi godt lige sådan tage til side, fordi der kan jeg så godt lige tabe mig 5 kilo og så. Den er også sådan en kraftig sådan en til om efteråret. Når jeg skal ned og handle, så tager jeg sådan en over min t-shirt, kan jeg tage sådan en på. Så den kan vi lige lægge et andet sted.
det er sådan en, og det er sådan en X-Lars, det er sådan en, som efterår, det gider ikke, der er også stor. Så de to til side, for det er sådan nogle, jeg faktisk skal bruge sådan lidt nuagtigt. Så den her top. Så der er gennet og fortsæt. Så der er nogle håndklæder i den anden der. Nej, der er nogle håndklæder nede i den der. Må lige gå i gang med den her. Der er tasker og ting og bademåtter og